Så er det vist ved at være tid til en lille Suncamp tur. Vi starter ved hovedindgangen. Kommer ned ad vejen her. Og bag her ligger der en lille landsby, der hedder Monio. Så kan man gå ned ad vejen her. Og komme ind igennem hovedporten. Så har vi det første hus, hvor der bor nogen. En dejlig indkørsel. Hovedbygningen med en garage og værksted. Der er i alt 5 hunde her. Hej! Deromme bag ved palmerne har vi stadigvæk hovedbygningen. Og her har vi så 3 etagers lejligheder. Der er en nedenunder her, som vi ikke kan se. Så er der den her, og deroppe. Deromme bagved der er endnu et hus. Der er en bygning. Og heroppe er der, hvor jeg bor. Jeg har hjørnet deroppe. Det hele ser lidt mørkt ud lige nu, det er fordi det har regnet ned i lovtykke stråler i går. Eller hvad de kaldte her, et lille vandskyld. Kommer vi rundt herop til indgangen. Og så er vi indenfor. Det der er vores køkken. Lige nu er der igen strømafbrydelse. Herude har vi en hyggelig altan, hvor mine 2 værelseskammerater, Thomas og Harrison, bor derinde. Der går vi igen, for de er nemlig ikke hjemme. Vi har et badeværelse. Og så er det mit værelse. Med seng, bord, stol, lille sovebord. Og hele gulvet her var gennemblødt og oversvømmet i morges, da jeg vågnede. Noget af det eneste, der ikke var vådt, var min seng og mit tøj. Og mit toilet. Nu er vi gået ud igen og går ned til restaurantområdet. Så er vi tilbage igen. Her kan I se, hvad jeg mente. Det er huset, jeg vist før. Der er også lejlighed dernede. Så har vi et sidste hus der bagved og fællesområdet. Som det kan ses. Det her det er et kort. Kortet er vedlagt. Ja, nedenunder. Og her er fællesområdet. Og floden. Meget hyggeligt. Floden er meget brun lige nu. Den plejer at være utroligt klar. Man kan se bunden og det hele, men det er meget mørkt og meget brunt lige nu. Fordi det lige har regnet, så al jord er blevet hæmmet ned fra bjerget, der ligger deromme bagved et sted. Yes. Velkommen til Suncamp. Nu er det sommer i Danmark, og bryggen den er fyldt med røg. Ja, det er sommer i Danmark.